Hej, og hjertelig velkommen til det nye afsnit af The Journeyman. Vi har spillet en del kampe siden sidst. Vi er efterhånden kommet et godt stykke ind i fremtiden. Vi har nu spillet os... hvor mange kampe har vi spillet alt nu? Vi er oppe på 17 kampe har vi spillet nu. Og vi ligger rigtig godt. Lad os lige tage sådan et resultat af. Det er bare ikke lige nogen highlights i dag. Der er simpelthen, der er scoret simpelthen så mange mål, så det ville tage alt for langt, så jeg kom igennem. Men sidst vi så sædet her, der var vi, der vandt vi 2-1 over Petrove. Og så efter det, så er det faktisk gået rimelig godt. Altså vi har spillet mod Vullin, som vandt 2-1 over Dalidov, som har scoret. Han har været rigtig, rigtig varm. Så tager vi så desværre bagefter. Så har vi spillet mod Obolon Brewer, tror jeg hedder. Der var vi 3-0. Rally scorede 3 mål. Så har vi spillet mod dem her, hvor vi så vandt 3-0 også. Så vandt 4-0. 1-0, hvor vi var i pokalturneringen mod Avantgarde. Vandt 2-0 over Hirnik Ri. Og så Real Pharma vandt 5-1 over, og så har vi spillet 2 venskabskampe. Og nu er vi klar til den største udfordring af alle sammen, nemlig en kamp mod Arsenal Kiev. Arsenal Kiev ligger lige nu nummer 4 i den bedste række, hvilket det er et godt hold, vi skal møde. Det er et rigtig godt hold. I ligaen, første division, der ligger vi nummer 1. Top 3 er meget, meget tæt, så intet er afgjort nu. Men vi ligger i hvert fald lige nu til i hvert fald minimum og få en playoff-plads. Og lige nu ligger faktisk også til direkte oprykning. Så det går faktisk rigtig, rigtig godt. Hvis vi lige prøver at kigge på på sådan spillerne. Serge Davidov var helt stor stjerne. Scorede 11 mål i 16 kampe. Super, super god angriber, vi har også der. Postpilov har spillet sindssygt godt. Midterforsvaren. Den bedste, højeste gennemsnit rating. Flest og sidst, jamen der har vi Luis Fernando Suso, som har været rigtig god der. Vi har Karev ind på midtbanen med rigtig god afleveringsrate på 90% i gennemsnit. Det er ret godt. Så det lover rigtig, rigtig godt for sæsonen. Økonomien, den sejler. Den kan vi lige så godt. Vi skal håbe på en oprykning, så får nogle penge. Ellers så skal der godt nok spares lidt. Bestyrelsen er utroligt tilfreds med mig. Jeg ligger urørlig lige nu. Så det er jo mega, mega, mega fedt. Så. Men en kamp mod Dynamo Kiev, som... Jeg ved ikke, hvad forventer bestyrelsen ind i hvad hedder det, vores pokalturnering? Jamen, lad os lige se. Minimum anden runde, godt. Hvis vi ryger nu, så er det ikke fordi, at bestyrelsen går helt amok over det, og vil fyre mig alt muligt. Så det ser jo, det lover egentlig fornuftigt nok. Så om lidt er vi klar med kamp mod Arsenal Kiev. Så er vi ved at være klar til kampen mod Arsenal Kiev. Som vi kan se, vi er ikke umiddelbart favoritter til at vinde den. Men vi har en bedre form end Arsenal Kiev, som kommer med lidt nederlag i bagagen. Vi har ikke haft nogen nederlag i de sidste 5 kampe. Så det er super, super godt. Så vi må se, om ikke vi kan få en sejr. Vi er ikke favoritter, men... Arsenal Kiev er heller ikke så stor favorit i den her kamp. Så jeg synes faktisk reelt, vi har en rigtig god mulighed. Hvis vi spiller op til det, vi har bevist indtil videre i den her sæson, så vil jeg mene, vi har en rigtig god sandsynlighed for at vinde. Det vil jeg mene. Så nu er det bare ud og kæmpe. Der er noget her, der er gået helt galt. Hvorfor satte den over på det der? Nærbillede, sådan der. Sådan. Vi er da klar nu. Vi prøver lige en gang til. Sådan der. Godt. Se om Davidov, han kan score nogle flere mål. Nogle flere kasser i dag. Det ville da være rigtig, rigtig lækkert, hvis han kunne det. Det vil være sådan, at vi spiller mod Arsenal Kiev, og spiller ved den næste kamp. Og alt efter, hvordan det lige går i pokalen, så må vi lige se, hvornår næste afsnit bliver optaget. Men ellers så tænker jeg, at vi prøver at komme så hurtigt frem som overhovedet muligt. Så
det vil nok hedde sig, at jeg spiller frem til sæsonafslutningen, og så optager næste afsnit derefter. Men nu må vi lige se, hvordan hele kommer til at gå. Der kan jo ske meget nu. Det er en lidt sløv start, synes jeg. Der sker ikke alverden endnu. Nu må vi prøve at se. Ja. En lidt kedelig kamp, det her. Der sker ikke det helt store. Vi har ikke brug for at komme ud i noget forlænget spilletid. Vi har simpelthen så mange spillere, der er trætte. Og det er små skade, så... Det er fint nok. Vi hugger bare til, lige når vi... Lige inden kampen slutter, så hugger vi til. Og så tager vi sejren. Vi dominerer faktisk kampen sådan... Overall, altså det må jeg sige. Nå. Ja, det var ikke lige den start på anden halvlejen, jeg havde ønsket mig. Og så ret ufortjent, de får score, altså. Vi dominerer den her kamp fuldstændig. Går vi lidt mere positiv. Lidt mere frem på anden. Der er vi dog. Ja, okay. Den blev godt af. Luis Fernando lægger ned over. Kom så. Kom der. Ja, tæt på. Melny, Rally. Topalov. Skyder. Ja. Vi kommer tættere og tættere på et mål. Ja, der er lidt vej nu. Godt besøgt stadion, ser ud til. Nå, der gik op på 40.000 i forløbet. Dytko. Vi har Dytko, vores angriber som offensiv midtbanespiller. Vi har også Rally, der spiller i en position, han ikke rigtig kan, fordi... Vi har en spadet, Sosu, han er skadet, eller spadet, han må ikke spille pokalkampe. Vi står i hans lejeaftale. Så, ja, og midtbanen, vi har ikke rigtig nogen at skifte ud med. Vi har Terzi, som spiller noget reserve. Har også været lidt småskadet, så vi har ikke nogen på midtbanen. Kun måske lidt offensivt til den. Bruninho på højre kant, venstre kant, sætter vi... Ser Goku ind. Ser han, det hjælper lidt. Okay, vi satser fuld offensiv. Fuld offensiv. For langt mere. Frem, frem, frem. Stop for delen, stop. Sætter Dytko op ved siden af. Prøv at skubbe baksen lidt længere op. Lige se om vi kan få det sidste. Kom så. Med ny. Det duer ikke. Sådan, pubbel op. Det går galt. Jeg vil. Ja. Så er det frem, drenge. Postbillov. Rally. Topalov. Snit overlæggeren. Fem minutters tillægstid. Sådan siger du. Dorin. Kom nu. Der sker intet.
Sådan, så der man. Ja, okay. Ditko. Lægger den over. Kom nu, Blum. Hvad laver ham derovre, altså? Der sker ingenting. Stop der. En højre bak. Nå. Se ud til at vi rydde af pokalen 1-0 til Arsenal Kiev. Det er jo ikke et dårligt resultat, det kom. Altså, vi kan bare ikke bruge det til noget i en pokalturnering. Men sådan, isoleret set, så er det jo ikke et dårligt resultat at få mod Arsenal Kiev. Der er det fjerde bedste hold i PT. Så. Ja, yeah. Dytko. Frem med den. Frem. Kom nu frem. Nej, det er slut. Taber 1-0. Ja, ja. Det var ikke helt så godt. Det ville jeg gerne have gjort bedre. En masse spild af chancer. Det skal jeg love for. Men okay, vi spiller stadig godt. Vi har stadig muligheder i ligaen. Så den får 100% fokus nu. Vi kører frem til Energia NK. Og ser om vi ikke kan slå dem. De ligger nummer 14 pt. Det er en kamp. Det er en kamp, der skal vindes. Og den spilles om 6 dage. Jeg vil godt lige have hvilt alle mine spillere lige lidt ekstra i den her tid. Så er de 100% klar til kampen mod Energia. Så gælder det sidste kamp i dette afsnit, og det blev mod NK Energia. Eller Energia NK. Og vores hold er 100% fit. Vi har Melny, Pospilov, Bondar og Suk. Så har vi Ralu og Topalov på midtbanen. Så har vi Segurko, Bruninho og Sosu, og så har vi Davidov på toppen. Så jeg tænker, at en slagkraftig trup, som er klar til at forhåbentlig sikre sådan en sejr mod Energia. Og de ligger på 14. pladsen, så jeg vil sige, at vi har en god mulighed for at vinde over dem. Og det er også målet for den her kamp, det er helt klart at få en sejr, så vi kan rykke op. Og så må vi så se, hvad der sker, hvis vi rykker op. Der kommer også et transfervindue snart, hvor vi skal ud efter nogle nye spillere forhåbentlig. Hvad og hvem der skal sælges og købes, det ved jeg ikke helt nu. Jeg synes faktisk, jeg har så god en trup, så jeg kunne godt tænke mig at fortsætte så lang tid som muligt med den her trup. Også når man endelig begynder at lære dem lidt at kende. Men der er ingen tvivl om, vi skal nok... det er Gud, der har spiller på det hold, det er rigtigt. Ja, puha. Ja, vi må se, hvad vi skal. Jeg ved ikke, om jeg overvejer lidt noget. Måske en central midtbanespiller mere. Hvis vi kan finde nogen på fri transfer eventuelt. Der er ikke nogen penge at købe ind for os, så det bliver fri transfer det mindste af det. Men nu må vi se, hvad vi kan hente. Om vi overhovedet har brug for nogen, det ved jeg ikke. Det er svært at sige nu. Topalov. Gik Segurko. Topalov. Kom så. Spil nu til bakken derovre. Derovre. Melny står fri derovre. Sådan der. Der sker ikke så meget. Kom nu frem. Davidenko. Og han scorer selvfølgelig. Davidov. Nej, det er ikke Davidov. Det var det, han hedder. Ikke Davidenko. Davidov. Perfekt mål. 1-0. Ligger afstand til fjerdepladsen. Det er vigtigt. Vi skal væk på den der fjerde plads. Hold os op i top 3. Det er det vigtigste lige nu. For os ligesom at bevare vores momentum og så videre. Så. Topalov. Melny. Segurko. Melny kom der. Topalov. Sosu. Segurko. Melny. Og så ligger jeg over. Tæt på. Tæt på.
Ind over med den. Kommer der. Der er ikke nogen derovre. Topalov skvatter lidt. Kom så. Sosu. Melny. Sosu. Sigoku. Kom så. Kom så. Nej. Hvor er det i ring? Kom så. Videre. Videre. Der er bare ikke nok tempo i det her, altså. Ikke sagtens spille med lidt højere tempo. Det er selve det her. Vi skal have lidt mere tempo på. Det går simpelthen for langsomt, det her. Og hvis vi havde mere tempo på, så tror jeg også, at spillerne de ville... Jeg tror, de vil... De vil godt kunne løbe dem over, det er helt sikkert. Bruninho. Sosu. Suk. Ligger den over. Og der. Sigurku. 2-0. Perfekt. Godt. Det ser ud til at være det for den her første halvleg. Undskyld. Hold op. Ja. Sådan der. Perfekt. Jeg er meget tilfreds. Jeg skal bare fortsætte, fortsætte, fortsætte. Jeg tror også, at vi kan sætte fejl netop. Det går en lille smule langsomt. Sådan. Vi har et hold, der spiller rigtig godt i ligaen lige nu. Det må jeg bare sige. Spiller super, super godt. Postspiller, Rally. Sosu. Skal skydes? Det gør der, Sosu. Fjerde sæsonmål. 3-0. Perfekt. Det er derfor, vi skal måske overveje sparende spiller nu. Sætter Terza ind i stedet for Topalov. Nå, Rally. Ja. Luis Fernando ind i stedet for Sigurku. Og Sjævapol i stedet for, hvad hedder han, Davidenko. Kan op for det pause. Han skal holde lang tid nu. Davidenko, eller Davidov har vi jo hentet, er han ikke på leje lige nu? Jo, det er han. Han er faktisk, nej, det er han ikke. Men han er 34 år. Så han er ved at være en erfaren her. Han har også spillet for det gamle Metalist. Som ikke eksisterer mere. Så. Det ser jo fornuftigt nok ud. God klubmand. Suk. Terza. Topalov. Skyder. Ja. Så vi kan spare lidt mere. Dytko og Shetnov. Der. Sådan der. Ja, 3-0. Det er fint nok. Får en pligtsejr. Og vi får lagt mere afstand til fjerdepladsen. Det går galt. Få nu væk af feltet. Ja, ja. Det er en sikker sejr. På 3-0 over Energia. Det er godt at se. Sådan, bare ud af kommunen nu. Ud af kommunen. Perfekt. Sådan. 3-0. Og vi er et skridt nærmere en oprykning. Fantastisk. Så
Hvor mange kampe har vi igen? Vi skal spille 30. Vi har 12 kampe igen. Så jeg vil spille lidt videre. Og tænker, at vi skal ned her i de sidste kampe, når det begynder at blive sjovt. Omkring oprykning og se, om vi ikke kan komme tæt på det. Måske en forhåbentlig rykke op. Det håber vi i hvert fald. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan have det godt. Hej hej.